Welcome, welcome. Ordentligt. Oh, Bardish. Great long Bardish. Great long. Great long Bardish. You know, my bad dish. It is great and it is long. Stop. Du igen, vel? Jo. Jamen, du er ikke sådan... Jeg er ikke i live, nej, Emil. Fordi jeg gav min sjæl til satan. Kan du se, jeg har ikke noget skjold, fuck det. Jeg kan godt se, du kan måske. Du er rigtig dum. Du er dum, du har ikke en great long Bardish. Undskyld. Better! Åh, du døde! Samu dræbte mig sygt teamkill. Bardish! Bardish! Jamen, jeg mener, two-handed sword, skal vi ikke gøre det? Jo. Men, skal man så tage sådan en skjold på ryggen? Nej. Nej. Mm. Ikke engang et. Bare fuck it. Ja. Det er ikke smart til sådan utility. Okay. No. Tror jeg godt alligevel. Oh. Okay. Du har ikke taget skjold. Nej. Du skal ikke være charge. Charge! Allah! Oh! Ah! Rip. Skal vi ikke sådan, kan man ikke gennemsætte den? Du skal sheath dit sværd, når du ikke er. Ja, det er rigtigt. Only a Macbeth. Hvad? Det er only Macbeth. Vi vinder. What? Jeg har ikke gjort en skid. Du er only god. Ja. Du gør ikke noget, så vinder du. Ja. Fucking taber. Ah! The fuck? The fuck? Lol, kan I ramme? Au! Fuck dig! Batter! Seriøst! Shai, jeg har ikke noget liv nu. Slap af. Du tog sådan alt mit liv. Fuck så af. Fuck af med dig! Hvor det var spændende. Hvordan misser jeg den? Ej, mener du det der, hvis du havde ramt mig, er død? Sindssygt. Har du så lidt liv? Ja. Vi vandt. Vi er sur. Ah! Ved du hvad, Emil, jeg synes vi charger dem den her gang, kom. Ah! Pas på, Emil, han er ikke færdig. Jo. Au, for helvede! Hvad skulle det til for? Oh my god. Fucking dø. De mange løb i. Ah! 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 Hvad laver du også, mand? Nu er helt farlig. Spækker du? Jeg er klar til at flippe den. Oh my god. Åh, nej. Hvad var det der? Hvorfor er de så mange? Forstår jeg ikke. Nej! Fucking dårlig, mand. Hvor er det sindssygt, mand. Hvorfor kan man ikke lave sådan noget? Jeg håber i bannerlov, ikke? Så kan man lave sådan noget, hvor man, mens man rider, sådan hopper af og laver sådan noget fucking Jason Bourne. Jeg rippede en, dude. Sindssygt godt. Ja, med couch, med sofa, En sofa. med sofa-lanse. Kan lige lære mig. Jeg gjorde det igen, dude. Shit. Ja. Shit. Jeg hjælper dig. Fuck. Jeg Shit. hjælper overhovedet ikke. Fuck. Shai. Så, Ja. se min hat. Er den ikke for hot? Jo. Ligner jeg ikke en kriger? Ligner en ordentlig kriger. Shit, der er pil. Luk, tilbage. Dæk mig. Ja. Hvad fuck? Hvad fanden var han her? Jeg er ordentligt klar. Kom i charge. Hvor fuck er du henne? Jeg er klar.
Shit, der kommer her mange dernede, Emil. På den anden side. Der. Oh my god. Go! Dræb dem! Ah! Ah! Det er godt, du har fået en hat. Au! Der er sgu da ikke nogen pile. Jeg fik en. Der er for mange her, Shai! Rip. Dude, det her shit bliver bare til sådan en death montage af mig. Det må det også gerne blive. What? Ah! Please no! Oh shit! Hvad fuck laver du? Jeg tror ikke, jeg vil dræbe dig. Jeg tror sgu ikke, jeg vil dræbe dig. Du har armor, man. Hvad fuck har du Fucking rustning på? retard! Fuck, det er lort rustning, du har jo. Rustning? Det er det samme som dig. Det er ikke en rustning. Hvad fuck betalte du for det der? Du kan sgu da godt tage mere end et slag, mand. Hvad fuck er det for bistands shit, lort, kval, inter shit, du? Hvad fuck var det der? Den fuck teamkillede mig. Hvad laver han? Skal du dø? Hvad sker der, hvis man teamkiller? Ej. Tjek lige, hvem der joiner serveren. Fucking destroyer, XD. Oh my god. Hvad fuck? Sparker mig. Hvem var det? Var det ham? Det ved jeg ikke, man sparker ham alligevel. Chat, du løber forkert, du skal også sådan her. RIP! Slap af. Bitch! Hvad? Ramte jeg dig? Ramte jeg dig? Jeg skulle ikke med vilje. Hvad fuck laver du? Du havde jo, han var jo nede, han var jo død. Hvad fuck Jeg vil svinger slå du ham. for? Jeg vil slå hans lig. Jeg skulle slå hans lig, ja. Han fortjente Fuck, du det. gjorde det med vilje, det der. Nej, jeg gjorde jeg Sværger, du gjorde Jeg det. sværger, jeg gjorde det med Jeg vilje. sværger, du gjorde det. Jeg gjorde det. For mig så det ikke engang ud, som om jeg ramte dig. Du kan se det på footage. Footage? Ja, Emil, du kan edite footage. Ingen tror, jeg er dum eller hvad? nej, du kan jo ikke. Du laver bare sådan noget Korean propaganda, og jeg har sgu da ikke brug for det. Ja, Emil. Stik! Ah! Stik. Fucking, du skulle have set den der, Emil. Ej, mener du det der? Jeg købte læderhandsker. Fuck dig. Shit, hvad stikker du mig for? Hvad slår du mig for? Kan du så det være? Hvad fuck er det der? Fucking... Du har ikke råd til en klæde. Hvorfor har du råd til en klæde? Fuck dig, kom tilbage. Jeg smadrer dig. Fucking smadrer dig, bitch. Au! Rigged. Hvor er du sej, Emil. Kom her. Hvor er du sej, Emil. Mener du det der? Ja. Fucking destroy X. Så går crossbowman. Og så går du nøgen, okay? Hvad går Nøgen crossbowman, og så tager du siege crossbow, ikke? Nøgen? Og så tager du steel bows. Altså med mit gratis shit, mener du det? Ja, ikke, Emil? Og så tager du en sledgehammer. Nej, Emil, du går nøgen snart. Ikke noget armor. Okay, og så tager du siege crossbow, en steel boat og sledgehammer. Så er man lige præcis råd. Lover du er nøgen? Altså, hvad mener du? Altså, gør du også der? Ja. Er du nøgen? Det er ikke fordi, jeg går fuld armor og sådan der, og så går du bare rundt nøgen. Har du slet ikke noget tøj? Altså, man har sådan noget peasant bukser, ikke? Sådan her, Emil, kom, vi vinder. Kom med mig. Sledgehammer, dog. Okay, lad mig Emil, den går fucking næst, pas på. Stop. Okay. Er du klar? Vi laver sådan noget sneak. What fucking... Den der stige. Jeg elsker hvor lort lavet der. Ej! Så bliver jeg lige sparket af der, hva'? Var det ham der?
Nej, nej, shit! Kom, tag din hammer, tag din hammer. Tag din hammer. Du bliver skudt i nakken! Jeg er død. What the fuck? Jeg ligger der. Fuck, det var noget. Du blev bare fucking skudt 2 gange i nakken, så prøv at se dit lig! Prøv at se dit lig! Du ligger bare forbundet den der fucking stige. Er det her sådan rigtigt, mand? Ej, mener du det der? Der er altid nogen, der fucking skal slå mig i starten. Jeg stod ham i ryggen med et fucking crossbow. Sådan der. Fandt du ud af, hvem det var? Ja, det er ham der kvælser, han dræber mig nu, dude. Hjælp! Hjælp! Oh my god, tag hævn! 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 Shai, hævn! Bare hold, jeg lavede den her snige. Shai, please. Ej, come on, dude. Du kan godt lide at dræbe ham. Du rammer ikke ind. Shai, hvorfor ramte du ham ikke? Hvorfor skød du ham ikke bare i hovedet? Jeg kigger ham slet. Jeg prøver sgu det. Gå hen til ham og dræb ham nu. Oh shit, nej, men jeg skal lige være... Gør det! Hvad ramte du? En eller anden dyv. Du ramte ikke ham der, den klamme? Kan du overhovedet blokke på den der? Er du klar? Oh my god. Oh shit! Ja. Jeg skulle lige være sej.